Hej alle sammen. I min sidste video glemte jeg at sige, at I selvfølgelig skulle sende telefonnummer eller adresse til et privat besked på Facebook. Og det I skal sende til, det er Luna Sanggaard Frederiksen. Hvis nok lige skrive noget i beskrivelse. Kommentaren. Hvad? Og I skal selvfølgelig ikke stå så adresse, så alle kan se det. Altså, det var en fejl, det jeg sagde. Det skal selvfølgelig være et privat besked til, som jeg sagde, Luna Sanggaard Frederiksen på Facebook. Eller mit telefonnummer, så man kan få en privat besked, hvis man hellere vil det på Facebook. Jeg vil faktisk bare sige goodbye, så hej hej.